til med dine ting, min Anna, og sådan nogle ting, der er fra nu. Og hvad er jeg til pins, svagvind fra syd, sikkerhed og lidt skyde. Temperatur på 24 grader. Vi har på, at vi kan få sandføring, så hele tiden er spændt sikkerhedsbillede, ikke? Og så har vi også med lyst til at få sat en anden kaffe i søndag. Thank you.
check your seats.